Har du noget, der skal flyttes, eller hentes, eller fragtes, eller bringes? Læs mere på freetrailer.dk. Ja, vi står her med Henriksen, og super tillykke med resultatet. Det var jo en fremragende kamp fra jeres side. Hvordan så du kampen? Jamen, jeg synes, ja, først og fremmest tak. Altså, jeg synes, det var en... Vi starter rigtig godt. Vi spiller en rigtig flot første halvleg, hvor jeg også synes, vi er klart bedst. Og kommer også foran, og kan nok også godt score en mere, men går til pause med 1-0. Og så i anden halvleg bliver lidt hektisk. De sætter 3 2-meter-mænd op på toppen, og så sparker de den bare afsted. Og det har vi lidt problemer med i starten. Jeg synes, først efter, at de scorer til 1-1, begynder vi at spille lidt igen. Og ved også godt, at vi kan få noget på kontraen. Og det gør vi så heldigvis også til sidst, og vinder 2-1. Læg op 2-1. Det er et super resultat for jer. Og vil du sige, at I kunne mærke, at FC Midtjylland havde spillet en vigtig og hård europakamp i torsdags? Nej, det ved jeg sgu ikke, om vi kunne mærke. Jeg synes, det var hårdt i hvert fald. Så altså, De spiller på den måde, de kan i anden halvleg. Jeg vil bare lægge den langt, og det kræver egentlig ikke så mange kræfter for dem, tror jeg. Altså det var bare at slå den op og så se, hvad der skete. Og der blev vi selvfølgelig presset lidt tilbage, i og med de er højere end os de fleste. Men jeg synes ikke, det var ikke noget, jeg tænkte over i hvert fald, at de har spillet i torsdags. Hvis jeg siger, at Store Poul var Lille Poul i dag i forhold til flere dueller med dig i hvert fald, hvordan synes du selv, det var at stå over for sådan en stor fysisk angriber, som jeg i øvrigt synes, du klarede rigtig flot? Jo tak, jeg synes det var, altså jeg har spillet mod ham før og ved også godt, at hvis man går op i duellerne med ham, altså direkte op, så kan han være svær, men hvis man går på kroppen af ham, så er der større chance for at vinde dem. Og det synes jeg egentlig er taklet fint. Jeg snakkede også med vores højre bak, både Ricky, da han var inde, og Ritter, da han kom ind om at falde ned bag i, fordi så mange gange kunne jeg holde ham væk, så de bare kunne stå bag i og samle den op. Og ja, det synes jeg lykkedes rigtig fint, så det var jeg også godt tilfreds med. Nu venter der måske en lidt mindre nemmere kamp i forhold til, i hvert fald når man siger modstandermæssigt mod Silkeborg, og FC Nordsjælland kommer også snart. Hvordan ser du sådan, niveauet på holdet lige nu, og formen? Er det bare 6 point lige der, eller kommer det til at være nogle hårdkæmpende kampe også der, som det har været i dag? Ja, det gør det helt sikkert. Det gør det. Altså, vi tager en kamp i gangen, og vi kommer til at tage til Silkeborg på fredag og gå efter de 3 point. Og jeg ved ikke, om det bliver en lettere kamp eller en sværere kamp end i dag, men vi skal i hvert fald være der 100% på fredag mod Silkeborg, og så har vi også gode chancer for at vinde der også, og det er det, vi vil gå efter, helt sikkert. Der er i hvert fald Henriksen er i hvert fald et fast navn, man skal følge i nede i forsvaret, fordi Store Poul, han er i hvert fald Lille Poul fremover. Tusind tak, og tillykke med sejren. Mange tak for det.